Katalog nummer 540 er ejet af Christina og Fritz Jørgensen ved Solbjerg, og den er født hos Student Drangsfeldt ved Elin og Mads Drangsfeldt ved Vøjes. Så har vi katalog nummer 546. Jeg synes, man tit står uden de der små. Jeg sagde, at man ikke nogen dårligt. Katalog nummer 546. Jeg kommer efter 16 Langholdt med H. Fyks Sportlige til mor. Den er efter morfar af Blue Produktion, og den er ejet og født hos Lotte og Hans Jørgen Høg ved Nørre Åby. Det er sgu da en dejlig hest. Hvad var den var efter? 16 Langholdt. Og I må vælge trådt igennem at ser. Og på modsat langside af dommerne vil vi gerne se en Kan du mærke, du var meget ved i forhold til der i Våge? Ja. For vi havde været tid til at ride. Ja, lige præcis. Det var rigtig lang tid. Jeg tror da snart, Anne-Sophie, at du skal aflægge på skoen lige. Det er nok helt vildt. Og den så kan sætte afsted. Bare finde en ting til at tænke, at han er død. Den er kubreret. Det er ikke meget bedre. Er det ikke gemt et eller andet? Jeg ved det ikke. Ej, hvor er det fint. Og det er altså ikke dem, den kan ikke lide det. Ja, sådan kunne jeg også. Det er ikke meningen. Nej, det er ikke godt at se. Haster du ikke på ude som følge til en ejer lidt? Ja, det var han. Nej, det var han. Nej. Men det var sjovt, at han ikke valgte at lave en flot følge på den. Det koster det. Og I må sætte listen i arbejdstaler til venstre. Man kan godt se, man kan godt se skoen lige. Ja, den er bare lige lidt mere hævlig. Den er virkelig det er jo bare en fordel, man kan se, at man kan komme videre end sådan, ikke? Præcis. At den ikke avler det hele videre. Ja. Har du fået de gode ting? Altså. Kan du lige hente den? Jeg lige løbe op og hente den. Hun blev også helt fuldere en dag, hun så et følge, så det var næsten sådan noget. Ja, hun var så video. Det er derfor, vi er så alene til at spise det. Og det er meget fedt, det er sjovt at have. Det er jo ikke sikkert, at det er sjovt. Ja. Jeg ser det som en gymnasium. Og I må lave en overgang til trav og en trådt igennem at chancer. Derefter må I se listen i arbejdstaler til højre, og vi vil gerne se øgning på langsiden modsat af dommerne. Ja, så har vi det nej sammen. Er det derfor, I springer over i år? Så laver vi 2 næste år. Ja. Det er så stærkt, så stærkt. Jeg er ikke helt sikker på, at han har styr på den. Nu er han jo faldet af 2 gange i dag, og han skal snart stoppe. Det var lidt vildt. Men det er ikke ham selv. Jeg smutter, når jeg ser den skridt, for skal det sidste år til at få det. Den ligger over til de andre. Jeg tror ikke sådan, som ikke opdager den anden. Jo, vi tænker på det. Den er forældet. Hans Jørgen, du får ride lige på en 20 meter bolde. Tak. Der er mange problemer med det. Ja, forstår.
Det man kan godt se. Man kan godt se det i hovedet. Man kan godt se hovedet, ja. Man kan godt se lidt af det alligevel. Ja, det er udtrykt. Ja. Hvad for det? Hvad gør han? Rummeligt. Hvad gør man så her? Og I må lave en overgang til 30. Det gør hun er helt til sidst. Så er de glemt det til. Og derefter må I lave en overgang til skridt. Og så var det lige i forhold til det andet derovre, synes jeg også. Det er ikke bare ret i. Til fremmelsen. Ja, den er fin, ja. Det er en rigtig god. Jeg også huske, den bil, det er nok. Ja, vildt flot, at man skal lave sådan noget. Det er rigtig oprangeret, det er også Og ligner den der gående, du er. Der kommer sådan nogle ærligheder derovre. Altså, ligner den der gående, du er. Så skal den ikke lave følge lige nu, det. Nej, det er det. Ej, det skal man sgu benytte sig af. Kæft, det er. Der var en dårlig stemning, da det kom ud. Jo, så har han snakket pænt til mig. Jeg tror, vi skal have teksten væk, til vi skal have viden væk fra det. Vi siger tak. Jeg er ikke sikker på, at det kommer med. Det er godt. Det er min Nummer 546. Den har fået skridt 6,5. Trav 9,0. Galop 8,5. Rigelighed 7,0 og kapacitet 8,5. Og fremmedrytterne har givet en rigelighed 8,0 og kapacitet 9,5. Og vi siger velkommen til